Jep, så er det torsdag dagen efter Sankt Hans, og det her det er i udkanten af Göteborg. Men det er imidlertid slet ikke det, der er så interessant, fordi det er faktisk det, der foregår lige her. Så det var jo Sankt Hans aften i går, og der var ikke så meget som en skraldespandsbrand nogen steder, så Peter han var så skuffet over det her til morgen, så valgte han at bringe vores køleskab til eksplosion. Det er så min første køleskabsbrand i mit liv. Men vi skal jo alle opleve den første. Altså det handlede om, det var egentlig det her stik her. Altså, det passer sådan set i begge to, kan man sige. Både den, der hedder 220 volt og 12 volt. Ja, så kan du lige forklare seerne, hvad forskellen er på, om man sætter den i 220 eller 12 volt. Altså hvis man sætter den i den der, så køler det fint. Hvis man sætter den i 12 volt, så kommer der sådan en hvid sky ud fra det. Ja, og så lugter det meget underligt. Jeg kan sige, jeg så det ikke selv, men jeg kunne lugte det i hvert fald i et par timer bagefter. Så, men det er CE-mærket, men det kan vi ikke rigtig forstå, fordi det burde ikke kunne lade sig gøre det her. Så lige nu er vi så i gang med rent faktisk at se, om vi kan molestrere det lidt mere, fordi vi har lavet en aftale med dem, hvor vi har købt det fra. De vil faktisk gerne have det op på deres blog og ligge. Så jeg kan allerede se noget sende et billede. Her. Se der. Ja, der er noget her, der er ved at der kan se nogle rester her, nogle beviser på. Så på Peters første køleskab. Jeg tror, det er sket et andet sted, lige på det her print her, et andet sted. For det andet print ser faktisk fint ud. Men, det er faktisk uhyre interessant det her. Det er næsten ligesom, kan du huske det tv-program, der hed Vitek i gamle dage. Der kunne man også se, hvordan sådan alting fungerer. Det er lidt det samme. Men skræmmende koncept det der, og det er virkelig traumatisk at opleve sådan en køleskabsbrand for første gang. Det er en grim oplevelse. Jeg er ked af, at vi bliver nødt til at rekonstruere det her på video, for det er en grusom oplevelse. Jeg kan se den her, den er simpelthen, det er den, der er stået ud. Den er stået ud? Ja, den står helt ud af den. Okay. Det ser meget grimt ud. Ja. Det bliver dyrt. Simpelthen. Godt, ja, vi skal ikke træde mere i det, tror jeg. Vi må sige, at det var det, og det må aldrig ske igen. Hvis nogen af jer har sådan et køleskab her, det er der ikke særlig stor sandsynlighed for, så lad lige være med at sætte 220 volt til 12 volt stik.